Gud, jeg er til søndag aften. Jeg har en historie, som jeg simpelthen må fortælle. Jeg har godt nok haft lyst til at lave den længe. Nu gør jeg det. Her, hvor jeg står lige nu. Der er jeg en meget, meget tragisk eller tragikomisk historie måske at fortælle. Jeg kan fortælle, at vi står på Klosterbanken. Klosterbanken er det gamle sted, der er nogen siger. Og den historie, jeg vil fortælle jer, den kan jeg faktisk finde på Google. Nærmere betegnet Sydsjælland og Nørre Falsters politis hjemmeside. Men jeg skal ind på Google og søge tyv låst inde. Skole-sægelse. Prøv det. Så finder jeg en mand, eller en historie med en mand, der vil låst inde på en skole. Og så kom i... Hvad var det? Destinationen, eller hvad der var på positionen? Næste. Og den anden er mig. Og den vil jeg faktisk godt fortælle lidt om nu. For nu er det faktisk muligt, uden noget som helst andet. Men den starter faktisk ikke her. Den starter herude. Den starter med, at jeg var ude på tur en dag. Og jeg havde været ude at finde nogle skilte, alarmskilte og sådan noget, fordi jeg samlede på. Ellers ikke kunne have været for en gang. Så havde jeg stillet min kuffert derude der. Ude i trappen, fordi jeg havde ikke planen, når jeg skulle noget. Så havde jeg lige ind og kigge. Så jeg gik ind til den dør her. Som om bagved, ja. Og så begyndte jeg selvfølgelig at prøve sig med gubben. Det kunne jeg også godt at bringe ind derop med gubben. Husk ikke, som om det var særlig svært, fordi det, der var jo nogen, der har prøvet det før mig. Så kom jeg ind, og det var også fint, og så gik jeg hen og kiggede. Og historien er også lidt, at før i tiden, for dengang, inden jeg flyttede til Korsør. Nej, det var faktisk helt forkert. Det var efter, jeg flyttede fra Korsør, flyttede herud. Og så flyttede jeg så til Jylland bagefter. Ud på Boom Himmelgården. Der boede jeg her faktisk, for der hedder den Bakkehuset. Men det er til en historie, jeg vil fortælle om. Der kom jeg selvfølgelig hen. Og jeg havde godt set, der var alarm og sådan noget. Det var jeg normalt ikke bange for. Jeg kunne godt nå ud. Inden de kom. Det kunne jeg også godt. Hvis jeg havde holdt lidt øje med, hvordan bygningen var designet. Og det vil jeg også fortælle nu. Jeg bonger oven hovedet stadigvæk til om det. At jeg kunne have glemt som at dø. Men jeg kommer selvfølgelig herud. Og så er der en følelse op. Det gør jeg i hvert fald. Hvor må den er blevet af her. Det ved jeg ikke. Og så var den selvfølgelig begyndt at hylde. Ikke bølgeren selvfølgelig, men Irene søster, der hedder Sirene, var begyndt at hylde, fordi der sad et kontrolpanel herude, den her alarmboks. Jeg ved også, hvor den blev af. Jeg ved det ikke. Så var den flyttet i gang, og så når jeg tænkte, ja, ja, fint nok. Jeg bruger altid det, så gik jeg herud. Så gik der selvfølgelig herud. Herude i entréen, fordi det kender jeg godt fra før tiden, og ikke? Så gik jeg for lige ud, fordi jeg skulle lige se, hvordan det stod, og sådan noget, og se, om det var herude den hylde og sådan noget. Og så må jeg lige gå ud og kigge. Ja, jeg er lige forbi jer lige nu, kan jeg se, fordi jeg, det er ikke helt det samme, for som man kan se telefonen, vi har lige lige fundet. Ja, og så var selvfølgelig en entré her, jeg vil gå ud og kigge på. Man skal lige sige, at dørene her, de var selvfølgelig elektronisk styret. Det er også derfor, der ikke er noget håndtag på. Det er de pillet.
Så den, der var jeg selvfølgelig, at jeg kunne åbne den indenfra. Det kunne man selvfølgelig nemt gøre. Ja, åbne den, og fint nok. Ja. Ja. Men problemet var bare, at jeg fik ikke lige kigget på den her side der. Og ja. Det var fint nok at kigge herude der. Der var selvfølgelig sirene og sådan noget, fordi den hang med jeg op på et tidspunkt. Det var på et tidspunkt, den gjorde det. Og gik jeg selvfølgelig derhen og skulle herude og kigge, fordi jeg skulle lige ud og se, hvordan det så ud, om der var nøglebokser og sådan noget. Og så klang til, så smækkede døren der bag ved mig. Og det var så også fint, og det tænkte jeg jo ikke videre over. Der var selvfølgelig også lås der. Der var digitalt lås på i der igen. Så der var digitalt lås her igen. Det var selvfølgelig lås, så jeg kom igen. Og jeg havde mit, hvad før, og det kuffert med brækjern, som var stående herude. Ved på toppen. Fordi det var ikke meningen, at jeg skulle lave noget indbrud sådan noget, fordi jeg vidste godt, det var en brugelig bygning, og der var nogen, der brugte den. Det var ikke meningen. Så det var jo ikke til at gøre her, ja, okay, fint nok. Nå, jeg må hellere skynde mig videre, fordi jeg har myldre, og helt over dag. Så var det vel også løbet, så ja, fint nok, jeg ved ikke, hvad der er derinde. Ja, fint. Nå, jeg må ud igen. Og da jeg kom til det punkt her. Jeg var lidt bange for, at mit hjerte stoppede, men jeg stod bare tre takter. For det ændrede hele min dag. Den der var selvfølgelig også elektronisk fra den side her. Så det krævede brik for at komme igennem den igen. Så hvad var jeg? Hvis den var låst. Den var låst, den var låst. Jeg var fanget ud i den her gang. Og jeg kunne bare stå stille, fordi hvis jeg ikke stod stille, så begyndte jeg at hylde hele tiden. Og jeg kan huske, at i panik begyndte at sparke til den dør, der forhåbentlig gør. Hvis jeg havde været meningen, at jeg kunne komme ud igen, så havde jeg fået til at brænke med, at jeg kunne få den derude. Det dunkede mig stadig over en måde. Men husk sådan en sofa der. Den satte mig ud over. Indtil jeg betrætte af det hele ting i gang med hylde, fordi jeg bevægede mig. Jeg kan følge op. Og jeg kan huske, at boede her engang, der var der dør heroppe også. Men til forskel fra nu, det var ikke digitalt lov, faktisk, eller nej, det var den ikke. Men der var låst. Og dengang havde jeg ikke noget, altså. Eller hvad? Så jeg vidste godt, at klokken var slået. Så jeg satte mig faktisk ned her og ventede. Fordi her der var ikke nogen sirene der, eller nogen følger, der kunne til at kigge rundt og så. Jeg kan faktisk huske, at de gamle har prøvet at finde nummer til GPS. Fordi det var dem, der kørte den dengang. Og så naturligvis nok. Så banker det så bruden hernede i øvrigt. Og det ved man godt, hvad man har. Så jeg kigger bare hernede. Faktisk, som jeg plejer at gøre mig hernede ved vejret. Skal man da gøre. For det var selvfølgelig betjentene, der stod herude. Politiet. Der havde fået alarmen fra. Og så stod jeg i vinduet, og han stod bare lige ude i trappen. Så kommunikerede vi igennem vinduet. Fik mit CVR-nummer, og så vidste han godt, hvem jeg var.
Så det er endelig bilmarkedet, de sad ind på GPS-kvinden der. Det var snart en kvinde, ikke? Hun kunne ikke finde ud af at komme ind, hun satte larm i gang konstant. Grinde jeg politiet også lidt af været. Så da vi kom her der. Ja. Jeg sagde det. Vi kan godt være ærlige. Vi kan godt være ærlige, fordi du ikke er et pis. Det ved du altid lyver. Hvad laver du her? Jamen, så kom jeg selvfølgelig med mig. Jeg så ikke, det troede jeg selvfølgelig ikke på, så siger jeg, hør, her, pin klokken, det er det, du er nødt. Og så kom jeg ned på politiet, som heldigvis bliver så ikke fremstillet, eller hvad de kalder det, der. Det var ikke nok. Jeg kunne simpelthen ikke have, at de havde ikke på mig. De kunne simpelthen ikke. Så jeg gjorde det igen. Jeg gik igen velmærket. Velvidende, at der var selvfølgelig lås på det hele og sådan noget. Så selvfølgelig, jeg gjorde nøjagtigt det samme som før. Gik herud, og så gik tilbage igen. Inden døren lukkede selvfølgelig, er jeg nået ud på det hele. Jeg gik rundt og kiggede på politiet, var her og sådan noget. Jeg kunne stå om bag med haven og kigge på, det var her og sådan noget. Og så gik jeg lidt rundt, og så tænkte jeg, nå, okay. Kan jeg godt blive her. Det er noget lige nødt til den der bedemand, eller hvad det er, der laver gravsten. Det er noget. Men ikke fordi de ventede på mig eller noget sådan. Men det kommer de selvfølgelig på skylde ud, fordi de har hørt, at der var sket noget her. Og så stod det selvfølgelig mig. Og så vidste de jo godt, hvad der var. Jeg lavede det. Og så var det hele rutinen igen. Og nu har jeg så fået hævn på. For det er lige præcis det sted, jeg står nu og filmer. Som jeg ved ikke holdt på dengang. Lige præcis. I den døråbning der. Havde siddet i et overvågningskammer derude, og de havde haft det optageren stadigvæk her dengang, så kunne jeg helt sikkert finde det. Det er der desværre ikke. Men historien er der, den er til at finde på Google. Disse historier vil jeg lave meget mere af. Nu er der sådan et sted til at er lukket. Det har det været længe. Historien lyder på, at de skal bygges helt om til almindelig beboelse nu. Det er en ret indviklet bygning, og den er ret avanceret at finde rundt i. Og det er ret umuligt at finde ud af, hvorfor at de har lavet den så indviklet. Den seneste, der har været her, det er Klostermagtens skole. Tidligere end da, så var det Salgsbørn og Ungecenter. Og gav vide, om de skulle betale for at ringe, eller det er bare for bankehuset sted. Hvor der ikke var mobiler. Det må komme svar til uvisse. Men jeg har så godt som plønnet det hele her. Bare som. For det er mig, der har blivet alarmen for. Det er mig, der fik den, siger hold kæft. Den måde følte jeg, at jeg fik herop. At jeg fik pæltet, der har fanget mig to gange. Nu må jeg se, hvad jeg laver næste gang. Men det var en lille video igen på bloggen. For det er jo ikke godt, når jeg sådan. Fordi jeg er også i gang med at bygge hus og sådan noget. Heller ikke bygge hus, men jeg bygger om.
lige det der. Så jeg brugte lige natten herude, og ja, det er ikke noget, jeg har stillet her. God søndag aften, og så må I have det rigtig godt. I må like, og I må også describe, hvis I har lyst til at sige, fuck dig, og du er bare en nar. For det ved jeg godt, at jeg er, ikke?